Ja, nu er vi snart nede på 15 sekunder. You can do it. Okay. Nej, nej, jeg dør nu, jeg dør nu, jeg dør nu, jeg dør nu. Hvorfor fanden trykker jeg på den forkert? Nej, Atlas. Jeg trykkede på F i stedet for. Nej! Hvad laver du? Øjeblik. Ja, jeg skal nok. Jeg kan godt redde det her. Ja, det ser spændende med. Nej, hvad laver du? Skal du ikke ud i Jeg stormen? skal bare lige have den reboot-bane der derovre. Nå, ja. Ah, men helt dumt er det da ikke. Det var din skyld her. Nej! Der var ikke noget, der kom min vej i dag! Hvad var det lige reboot bag, der slog i luften? For helvede! Hvad sker der?